400 kroner på det yderste brød, jeg kommer op først. Ja! Ja! Flytten kommer først! Kom, kom, kom. Du er nødt til at variere. Men det er så forudsigeligt af helvede til, mand. Okay, 1000 på, at det her grovtårs kommer først. Nu! Lars! Nej! Du skylder penge. Hallo? Du skylder penge! Jeg tænkte på, om jeg ikke lige skulle kigge forbi. Jamen, du er altid velkommen, skat. Jeg tager et lille anlæg ud i køkkenet, ikke? Gider du tage servietringen ned? Og husk mobiltelefonen, ikke? Ja. Næste gang, du vil låne penge uden at betale dem tilbage, så må du sgu ellers gå i banken. Tak. Viser du et afdrag der, så sæt ikke et fint lille rudekuvert. Hvad, er du så færdig, eller hvad? Nej, prøv at høre. Du kunne da bare have taget den her. Eller hvad med det her? Sådan der. Jeg bliver nødt til at spørge dig. Kan du skaffe de der penge, eller skal jeg få nogle andre til det? Selvfølgelig kan jeg det. Stop! 29. Det var mig, der vandt. Synes du, jeg er pisse irriterende? Lidt. Kom nu, slå mig! Du skal da aldrig have tjekket på noget, der er med kællinger at gøre. Med. Det har jeg da. Jeg har tjekket ud. Psyke, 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 og så bam! Hallo, Freja? Du skylder penge. Ej, det gør jeg sgu ikke det. Du betaler bare, hvad du skylder nu. Jeg gider slet ikke, hvad I laver nu. Jeg gider det ikke. Jeg gider dem ikke! Hvad lukker ikke op? Få ikke kroner mig! Gå væk!